Vi har som sagt taget udgangspunkt i Sport24, som er en landsdækkende kæde med masser af butikker. Virksomheden er stiftet i 1990 af Henrik Bruun Jensen. Virksomhedens primære afsætning består af sports- og fritidsudstyr samt tilbehør. Sortimentet er dybt og bredt. Virksomhedens hovedsæde er placeret i Silkeborg og har 29 butikker fordelt rundt i landet. Virksomhedens årsresultat var i 2015 på 10,8 millioner kroner. Virksomheden sælger som sagt sports- og fritidsudstyr. Sortimentet er dybt, da de tæller mange af samme slags produkter. For eksempel sko af mærket Puma, Nike, Adidas, Hummel osv. Sortimentet er bredt, da de sælger mange typer produkter, såsom shirts, sko, bolde, shorts og drikkedunke. Sport24 sælger både handelsmærker, men også private labels. Virksomheden yder en service i form af kundevejledning samt informationer på deres hjemmeside og webshop. Virksomheden markedsfører sig igennem forskellige kanaler, som blandt andet omdelte reklamer, tv-reklamer og online markedsføring. Derudover benytter de sig af vertikale opinionsledere som blandt andet Olivier Giroud. Olivier Giroud er som sagt en professionel fodboldspiller. Virksomhedens butikker er strategisk placeret i gågader og storcentre i store dele af landet. Samtidig tænker virksomheden også på at dække kundens behov bedst muligt, da de tilbyder deres produkter i rigtige størrelser og farver. Virksomheden benytter sig af en hurtig skimmingsprisstrategi, da deres promotionindsats er høj, og det samme er deres prisstrategi. Virksomheden har som sagt 29 butikker fordelt rundt i landet. De er strategisk placeret i gågader og storcentre i store dele af landet. Virksomhedens butikker er alle fysiske detailbutikker. Virksomheden benytter sig som sagt også af sin webshop.